tage det helt med ro. Vi har masser af tid. Lige slappe lidt af, så måske kan vi få lidt søvn. Du skal kraftedeme ikke sidde og baby ham på den måde. Han kan bare lukke de fucking øjne og begynde at lægge sig til at sove. Nu sammen i stedet for. Hvor er mine ting er lagt hen? Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her. Har jeg fået lavet lektier i dag? Skolen. Ja, den her bunge. Jeg tror lidt med herovre. Og jo, her er den. Yes. Hvor den anden han lægger de der. Ja, let's go. Nej, forkert fod. Nej, det er stadig forkert fod. Jeg skal lige komme i gang her. Okay. Jeg skal tage mig sammen, så jeg kommer i skole. Jeg skal tage komme op. Kom så. Jeg tung, taske og alting her. Min jakke her. Hvilke lektioner skal jeg have i dag? Yes. Okay, sidste ting. Hvor er min taske? Yes. Okay. Yes. Okay. Det var i hvert fald så. Hej, min madpakke. Nu klokken er fri. Ikke falde i søvn. Jeg skal huske, jeg skal fire. Der var stræk. Men jeg lader den endnu ikke falde af. Jeg skal falde i søvn, mens jeg kører. Jeg skal køre galt. Jeg gider ikke køre galt igen. Jeg kan overskue. Vi kan ikke mere. Kom med mig til hjælp. Vi skal ind og have hjælp af skolepsykologen Karen. Hun kan sikkert få alt det her mareridt til at forsvinde fra. Okay. Karen, jeg har brug for hjælp. Kevin, du kommer til det rigtige sted.